Jeg vil i år prøve at lave et sommerbrev til jer på en lidt anden måde, end vi plejer. I år vil jeg prøve at lave det som et videoklip. Vi har jo et af vores fyrtårne, der hedder, at vi vil gerne blive mere digitale, end vi er. Og hvorfor ikke tage medicinen selv, og hvorfor ikke prøve at sende sommerbrevet ud som en video i stedet for. Det er ikke fordi, jeg vil gå dronning Margrethe i bedene, eller lede efter prins Henrik, men det kunne være skægt at prøve at gøre det på en anden måde. Allerførst vil jeg selvfølgelig håbe for jer alle sammen, at I får en god sommer. Vi er lige ved at være færdige med skoleåret. Alle de unge, de har gennemført eksamen. De har sagt farvel til os, og i de her dage, der er vi i fuld gang med at rydde op. Det kan man også mærke, når man kommer rundt på afdelingerne, at mange af vores medarbejdere er i gang med at rydde op i skabe og skuffer og gøre klar til næste år. Og nu vi taler om næste år, så har det selvfølgelig været ganske spændende at se, hvordan vores tilmeldingstal til det kommende år ser ud. Og jeg må sige, at jeg er voldsomt imponeret. Vi har på alle fronter fået flere elever. Ikke mindst vores erhvervsuddannelser har mærket en markant fremgang. Ikke mindst i Hillerød har vi set en kolossal stigning på erhvervsuddannelsesområdet. Vi kan også se nu, at det primært er UX, der stiger, og det er jo også ganske enestående. For et år siden, der havde vi 20 EUD-klasser, altså de traditionelle, og vi havde 7 EUX-klasser. Når vi kigger på det i år, så har vi 21 EUX-klasser og kun 6 EUD-klasser. Det er voldsomt imponerende, at der er sket så meget på kun et år. Så det er rigtig godt, og det er en rigtig god uddannelse, som de unge har taget vel imod. På vores modtageklasser har vi også haft stor succes. De første er færdige, og det samme med 10. klasserne, og jeg må sige, det er gået over al forventning. Vi har faktisk haft ingen eller ganske få dumper. Det er helt exceptionelt godt gået af alle underviserne, netop i modtageklassen og i 10. klasses område. Og hans eksamen ser også godt ud næste år. Vi udvider blandt andet med et par klasser i Lyngby og en i Frederikssund, og går en tilbage i Hillerød, men det er mere end rigeligt opvejet, og det skyldes nok, at flere unge deroppe i år har søgt EUX. På STX, der har vi gjort det, at vi siger, at vi kun starter 4 store klasser op, og ikke 5, og det skyldes simpelthen, at vi kan være nervøse for, at elever, der kommer langvejs fra og er henvist til os, falder hurtigere fra, og derfor er beslutningen, at vi starter 4 gode klasser, som forhåbentlig bliver her i alle 3 år. Kigger vi på vores uddannelser, ja, men så er der også sket noget i år. På gymnasiesiden, der har vi fået en gymnasiereform. Vi har fået rammerne til en justering af det, vi kender helt tilbage fra 2005. Jeg skal ikke her gennemgå detaljer, men man kan i hvert fald sige, at man har slåsset meget for at få reformen i hus. Det har blandt andet været en kæmpe diskussion om, hvordan kommer man ind på uddannelsen. Og desværre må jeg jo så sige, at den diskussion har overskygget alt det andet, der er i selve reformen. Det er helt oplagt, at det bliver sværere nu at gå i gymnasiet og gennemføre. Kravene bliver skærpet, og kravene til blandt andet matematik er blevet skærpet voldsomt. Vi har heldigvis allerede taget fat på reformen før tid. Vi har indført matematik B for de fleste, undtagen de sproglige retninger, og vi har også nedskåret antallet af studieretninger, vi udbyder, så for os bliver det nok ikke den store revolution, men det gør det flere steder. På erhvervsuddannelsessiden, ja, der har vi været i gang med en udbudsrunde. Det lyder lidt mærkeligt. Det betyder rent faktisk, at vi skal søge alle de uddannelser, vi allerede udbyder på ny. De faglige udvalg behandler det, og de har indstillet, at alle de uddannelser, vi har søgt om og udbyder i dag, dem får vi også lov at udbyde, efter at udbudsrunden er endelig fastlagt. Tilbage står der, hvad ministeriet mener, men de plejer som regel at følge de faglige udvalg, så det er ganske godt, at vi endnu en gang har fuldt sortiment, både hvad angår grundforløb 1 og 2, hovedforløb og skolepraktik.
En anden ting, I vil stifte bekendtskab med, når I møder efter ferien, det er, at vi har justeret vores navn og logo. Oprindeligt hed vi jo Handelsskolen København Nord. Det gav mening. Eller så hed det Handelsgymnasiet København Nord. Men efterhånden har vi så mange uddannelser, og det der i virkeligheden er det gennemgående, det er ordet København Nord. Det giver ikke rigtig mening længere, fordi det er en geografi og ikke et navn. Og det vi har drøftet og fundet ud af, det er, at alle, hvis de omtaler hvilken institution de kommer fra, siger, at de kommer fra K-Nord. Så hvorfor ikke tage konsekvensen? Og det vi så har gjort, det er, at vi har justeret vores logo, så vi fremover alene kommer til at hedde K-Nord. Samtidig vil vi gerne have, at de enkelte afdelinger i større udstrækning lokalt identificerer sig med det, de laver og der, hvor de bor. Man kan sige, at K-Nord er et efternavn, men i de fleste familier har vi også et fornavn, og det er i virkeligheden det, der ligger til grund for filosofien bag vores nye logo. Jeg kan prøve at vise jer det. Hvis I kigger på vores nuværende logo, så ser det sådan her ud. Og hvis I ser allernederst, der står så Handelsskolen og Handelsgymnasiet eller Lyngby Gymnasium, og i virkeligheden har vi fået så mange uddannelser, at det vil fylde voldsomt meget og skulle have dem alle sammen. Omvendt vil vi også gerne bygge videre på den grafik, vi har i dag. Så ved hjælp af en grafiker er vi nået frem til det nye. Vi vil gerne have et K, vi vil gerne have Nord, men vi vil også gerne have, at folk de siger K-Nord. Og det har vi klaret ved, at K'et er slankere end Nord. Vi vil også gerne have, at i Nord, i endet, indgår der den grafik, vi kender, lidt mere udpræget nu, nemlig en pil, der stræber opad og viser fremad. Vi har også valgt nedenunder, kan I se, at kalde vores uddannelser ved de forkortelser, der efterhånden er godt indarbejdet. Så hele det samlede institutionsbilledes logo bliver K-Nord, HHX, STX, EUX, EUD, 10. klasse og kurser. Det vil se sådan ud, når vi sender ud samlet for hele institutionen. Så sagde jeg, at vi også gerne ville have, at man lokalt kunne identificere sig, dels med det, man laver, og dels med, hvor man bor. Og fremover kommer det til at se sådan ud. Det kommer for eksempel til at hedde Hillerød Handelsgymnasium, K-Nord. Det kommer til at hedde Frederikssund Handelsskole, K-Nord. Det kommer til at hedde Lyngby Gymnasium, K-Nord, og så fremdeles. Så på den måde får vi det lokale, samtidig med, at vi er fælles. Vi arbejder lidt videre med det i øjeblikket, men det skulle gerne være sådan, at vores ansigt udadtil, det vil sige flag og skilte og sådan noget, er rettet ind, når I starter efter ferien, og så vil vi stille og roligt implementere det, når de nuværende tryksager løber ud, så vil de nye blive trykt op med det nye. Vi synes, det er en forenkling, vi synes, det gør det nemmere for os alle sammen, og kalder os reelt det, vi kalder os til daglig. Samtidig har det også den effekt, at vores hjemmeside, den hedder knord.dk, vores e-mail hedder knord.dk, og nu er vores navn også K-Nord. Og det er faktisk meget nemmere at gå til så. En anden ting, der har optaget os meget, det er, hvad med vores studieadministrative system? Der har været mange rygter fremme, og det hele bunder i, at de studieadministrative systemer skal godkendes efter nogle regler fra Undervisningsministeriet. Der er en styrelse, der hedder STIL, Styrelsen for IT og Læring, der har stillet nogle krav op, hvad et system skal kunne. Vi har hidtil brugt Lectio, og planen var, at der skulle forelægge en systemgodkendelse allerede 1. april for fortsat brug af Lectio. Desværre må man nok sige, at indehaveren af firmaet Macom, som ejer Lectio, har ikke levet op til de krav og forventninger om at få en systemgodkendelse. Der har været mange forskellige forklaringer og årsager på dette, men ministeriet har nu meddelt os, at man skal have et systemgodkendt system per 1. juli 2016. Det vil sige om ganske få dage. Lectio er nu ved at blive systemgodkendt. Hvorvidt det bliver det eller ej, ja, det ved vi ikke i de her dage.
Men det vi har opnået ved forhandlinger med ministeriet, det er, at vi fortsat kan bruge Lectio, men der hvor vi ikke kan bruge det, hvis ikke det bliver godkendt, det er når vi indrapporterer til ministeriet for blandt andet at få penge for vores elever, altså taxametre, SU med mere. Men det har vi klaret, for vi har stadigvæk Easy, og det betyder, at vi kan bruge Easy til de her ting, men i dagligdagen, der kan I fortsat bruge Lectio. Så I skal ikke tænke på, om der sker noget. Det gør der ikke de næste 12 måneder. Men det er klart, så må vi tage det op til overvejelse, og man må se på, hvad der er kommet af nye og alternative systemer. Og når vi har vurderet dem, ja, så kan vi om et år skifte eller fortsætte med Lectio, så frem det er godkendt. Så I kan tage det helt roligt. Der sker ikke noget på den front. Til sidst, som vi plejer, så har vi i gang et par renoveringsprojekter hen over sommeren. I Hillerød etablerer vi et par ekstra klasselokaler og flytter noget studievejledning. Det er allerede gået i gang, og det er simpelthen fordi, vi gerne vil have nogle gode forhold at tage imod de mange folkeskoleelever, der heldigvis besøger os. I Lyngby har vi det område, hvor vi har skolepraktik. Det trænger til en kraftig renovering. Bygningerne er mere end 20 år gamle, og da de blev opført, var det planen, at de skulle være der i 10 år. Så nu skifter vi facade og tag ud i sommerferien, sådan at det bliver noget, man fortsat kan bo i. Der er også flere steder, vi skifter møbler ud. Møbler, der er ved at være udtjente på de forskellige afdelinger. Og det vil I møde op efter ferien og se, at der er sket noget også der. Men alt i alt vil jeg sige jer tak for et godt år. Det har været dejligt at være leder på K Nord, og jeg håber, at I får, som sagt, en rigtig god sommer. Vi mødes en gang igen i august, og jeg ser frem til, at vi alle skal byde velkommen til mange hundrede af unge mennesker. Ja, det er faktisk mere end 1000 nye, der starter hos os i august. Rigtig god sommer.